en styrketræner her, det gør det er sådan noget, at man bare dedikerer sit liv til. Får du prøvet at se her, så får du sådan noget her. Får du sådan nogle arme, som jeg har det her. Og så, man får også samme styrke som mig. For eksempel, sådan så kan man gøre sådan noget her, så kan man gøre sådan her. Så kan man, på det der, så kan man løfte den sådan her. Og så kan man også sådan tage 2. Ja. Du får det der løfte her, ikke? Og så ikke. Den dedikerer sit liv til, som jeg gør. Så ender man jo også med sådan nogle overarm, som jeg har, for eksempel. Ja, kan du også se, ikke? Og lige på den her billede. Og min liv, det er fandme hårdt som styrketræner. Det er noget, man virkelig skal dedikere sit liv til. Jamen det er fordi, at så når jeg er professionel som mig, så kan man jo også løfte sådan ret meget her, ikke? På der, så kan man for eksempel gøre den her, ikke? Og så kan man også gøre den her. Og så kan man også lige se, få det godt. Sådan et liv som styrketræner her, professionel styrke, det er sgu hårdt for fanden. Men altså, du kan se, at man får noget ud af det.